i stav for det gode humør. Ja, og først var det Volmer, der var vores direktør. Jeg vil få rigtig svært ved at blive dronning. Ja. Hen om hjørnet, ned i kælderen. Der hvor ølhunden glammer, her må vi bøje os for retningslinjer og for nye rammer. Er jeg som ganske ung mand mistede min tissemand i en frygtelig høstulykke. Til 70, 75 tror jeg. Ja, så skal hun ikke i den blå urne, den er til småt brandbart. Ja. Store vokale i regeringen. Nå igen. Store vokale i regeringen. Kan du huske den gang du så gerne ville være formand for golfklubben? Ja. Og du kun manglede 21 stemmer? Politiker lover en badebro ved Guldborgsund. Men vores nye borgmester er ligeglad, for han er nok allerede ud, hvor han ikke kan bunde. Hold kæft, en oplevelse! Nej! Hej!